Det er det, jeg synes, Jo, vi skal have flere der. Det er jo kun for, hvad? Altså, det holder ikke. Vi har lavet det. Vi har lavet det klokken 8. Vi gør det skide godt. Så skal vi have en kamp. I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will be as one. Imagine no possessions. I wonder if you can. No need for greed or love. A brotherhood of man. Imagine all the people living all the world. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. Ja, mine damer og herrer, vi starter lige om lidt, men der er mange på vej ind. Jeg skal sige, det har ikke lykkes os at finde et større sted end det her, og vi er totalt overvældet over, hvor mange vi er her i dag. Så man må prøve at hjælpe hinanden, give hinanden lidt plads, og hvis der er nogen, der skal stå op, så fint ude til siderne, her foran, ja, der må man altså sidde på gulvet. Vi beklager, at det ikke er det mest komfortable, men må ikke vi få det til at køre. Og så... I har sikkert enten læst eller hørt til morgen, at vicedirektør i Lyngby-Taarbæk Kommune, Simon Pihl Sørensen, udtalte, at det er uhyrligt at høre på den retorik, som KL har ført. Nu er det sådan, at vi havde en stor aktion foran KL's hus på Vejlekampsgade, og Simon Pihl var en af talerne. Han erklærede sig som stærk socialdemokrat og medlem af KL, men han sagde også, at det var fuldstændig uacceptabelt, det de foretog sig. Han har så fået 85 byrødder til at skrive under på, at det her det er en forkert kurs, og det er utåligt, at man har efterladt lærerne forslået på slagmarken, som han så stærkt udtrykker det. Det er lidt sent, det kommer, men det er faktisk også en vigtig politisk melding. Kigger vi på arbejderbevægelsens, fagbevægelsens historie, jamen så er det gået fair og ordentligt og i overensstemmelse med den danske model, når vi kommer dertil, at parterne lægger arm. Til gengæld, det er nu I kan blive rolige, så er det hverken fair, ordentligt eller i overensstemmelse med den danske model, at en regering blander sig i overenskomstforhandlinger og til og med gør det, før forhandlingerne overhovedet er kommet i gang. Der er brug for, at regeringen forkaster forældede ledelsesformer, der for længst er forladt i moderne private virksomheder og lytter til arbejdsmarkedsforskere. De forklarer, at den offentlige sektors styrke er medarbejdernes glæde og stolthed, når de inddrages og derved kan tage ansvar for deres arbejde. Det er sgu skønt at være så enig, det er det altså. Nu kommer der kun én sætning til, det er bare lige til os orientere. Kun gennem tillid og samarbejde kan den danske folkeskole udvikles til gavn for alle børn.
Ja, tak skal I have. Det går noget fantastisk. For nogle uger siden var vi ude til alle tillidsrepræsentanter, og der var 2.200 forsamlet, og der var dejlig stemning. Stor applaus. Jeg vil indrømme, det her, det slår alt. Det er virkelig, virkelig dejligt. Og vi skal huske, at vi skal bruge den gejst, når vi kommer ud herfra, og de kommende uger og næste år, for det får vi altså rigtig meget brug for. Jeg vil ønske, at min mor så det her. Det vil jeg. Det var dejligt. Tak skal I have. Tak. But I'm not the only one. Someday you'll guide us, and the world will be as one. Tak til alle jer, og tak til orkestret Niels Poulsen, Peter Viggaard, Henrik Vesterløkke, Jesper Mortensen og som forsanger Claus Møller fra Lykkebo.